Hej, jeg hedder Adeline fra Baby Steps. Det her er en serie af videoer om babysvømning, som jeg har lavet til dig i samarbejde med Baby Exercises app. Så er vi nået til det, som de fleste forbinder med babysvømning. Vi er nået til, at jeg vil introducere, hvordan man kan dykke med sit barn i vandet. Jeg anbefaler, at man laver et forberedende dyk, inden man går i gang med at dykke i poolen. Det forberedende dyk til babysvømning, det kalder vi et spandedyk, og det gør vi, fordi vi har en spand, som vi bruger til at hælde vand hen over hovedet på barnet med. Altså, vi går egentlig igennem alle de grundtrin, som vi bruger, når vi laver et dyk, når vi forbereder barnet på at skulle dykke, men i stedet for at dykke dem ned under vandet, så hælder vi en lille smule vand hen over hovedet på dem. På den måde så får vi forberedt dit og barnets nervesystem en lille smule på, at når vi siger 1, 2, 3 dyk, så kommer der vand i hovedet. Når man har gjort det et par gange, det kan man gøre hjemme i badekarret, det kan man gøre ved at tage dem ind under bruseren, så er vi klar til at lave det første dyk med vores barn. Og når vi skal lave det første dyk, så anbefaler jeg altid, at man gør det ved, at man trækker barnet hen imod sig selv i maveliggende stilling, fordi det er den nemmeste måde at undgå, at barnet, når de kaster baghovedet eller når de kaster hovedet en lille smule tilbage, at når de kommer op af vandet, at de så har mulighed for at afvikle den mundfuld vand, som de har fået ind i det, de lavede dykket. Børnene vil nemlig, når de dykker, oftest dykke med åben mund. Det er ikke sådan, at svælget ikke lukker, det skal det nok gøre, men vi åbner altså munden, og så kommer vandet bare ikke rigtig længere end hertil. Det betyder også, at når barnet kommer op af vandet igen, og dykkerrefleksen aftager, så vil barnet have en mundfuld vand inde i munden. Ligger barnet så i lidt ryglæggende, så vil tyngdekraften trække vandet ned i svælget på dem, hvorimod har vi dem liggende maveliggende, så vil vandet i stedet for have nemmere ved at søge ud af munden på dem. Så derfor så laver vi altså dykket, hvor vi har barnet liggende på maven. Det vi gør, det er, at vi tager fat omkring barnet i det, jeg kalder et spejdergreb. Vi har så fat ind under armene op omkring kroppen på barnet, så at vi ligesom kan trække dem igennem vandet hen imod os selv. Så kommer vi ned i øjenhøjde med barnet, har fat her, og så tæller vi stille og roligt. 1, 2, 3, dyk. Så laver man et lille løft. Først når det er sådan, man skal ned under vandet, og ned under vandet trækker hen og kommer op igen. Så man laver ligesom sådan en shoo ned under vandet. Når barnet så kommer op igen, så sørger vi selvfølgelig for at fortælle dem, at det her det var en god oplevelse. Vi skal ikke skamrose dem, vi skal også anerkende det, hvis de bliver kede af det, men vi må gerne fortælle børnene og fortælle os selv, at det her det er helt okay. Så allerede mens barnet er nede under vandet, begynder vi egentlig at fortælle barnet, hvor dygtigt det er. Så det kommer til at se sådan her ud. Holder barnet ud i strakte arme, tæller 1, 2, 3, dyk. Kommer ned under vandet, op igen, samtidig med at man fortæller mig, var du dygtig? Inden vi laver dykket, vil vi gerne have, at vi har øjenkontakt med barnet, så barnet er forberedt på, at nu skal der ske noget. Så vi ikke har et barn, der er i fuld gang med at undersøge et eller andet herovre ved siden, og så lige pludselig, så er hovedet røget ned under vandet. For så bliver de forskrækket. Har vi deres opmærksomhed, og tæller 1, 2, 3, dyk, kommer ned under og op igen, så har vi oftest deres opmærksomhed og har dem klar på, hvad det er, der skal ske. At dykke med barnet er ikke alfa og omega, når man går til babysvømning. Det kan være sjovt, det kan være hyggeligt, men har man et barn, som ikke synes, det er fedt at dykke, så synes jeg, man skal lade være. Og så skal man lave nogle af alle de andre fede øvelser, vi har omkring vandet, hvor vi får trænet barnets sansemotorisk udvikling i stedet. Det var alt for den her øvelse, men husk at se de næste videoer, hvor jeg gennemgår de næste øvelser, som du kan bruge i svømmehallen med din baby.